nærmest at få det kødfri mennesker. Så slip dog. Ej, smukke Simon. Hold det varmt. Vi skal da også snart ud og køre. Skal vi ud og køre? Ja, det skal vi. Ja, det skal vi. Ja, det skal vi da. Vi skal ud og køre. Skal vi ud og køre? Skal vi til at knuse? Skal vi gå til at knuse det køer? Skal vi køre en tur? Vi kan ud og cruise, og så skal vi køre ud, så skal vi ud og voldtage Victoria. Victoria, se vores lille bitte kæreste, som skal ud og have en ordentlig rusketur. Ja, han skal ud og have en ordentlig rusketur. Skal du have en mus? Mor, skal vi da ikke snart ud og køre? Jo, og de to datter, I skal med ud og køre. Skal jeg have mus?